Stå op. Nej, det er ham lidt tilbage. Stå op. Stå op. खड़े हो खड़े हो खड़े हो बेटा बर्थडे है आपकी खड़े हो पकड़ लो og den til den anden. Og så synger vi fødselsdagssang for dig. Ja. Det er den 3 år, ikke? 1, 2, 3. I dag er der Jørgens fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave, som han har ønsket sig. Og med dejlig chokolade og kager. Og når han hjem fra børnehave går, hurra, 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 så skal han hjem og holde fest for den, der kommer med som gæst. For dejlig chokolade og kager til. Så smiler han, hvor er han glad, hurra, hurra, hurra. Men denne dag er også rar, for hjemme venter mor og far med dejlig chokolade og kager til. Til slut vi råber højt i kor, hurra, hurra, hurra. Gid og Jørgen længe leve nu, og sine ønsker opfylder med dejlig chokolade og kager til. Og så skal du få program. Men ikke ret højt herinde. Nej, det bliver meget langt. Men det bliver 2 stille og 1 lidt højt. Okay? Lidt højt og 1 2 Kom så, en gang til. Hurra, hurra, hurra! अयान भाई आपको देंगे ना Ja, der er jordbær til alle, ikke? Ja, det er der nemlig, ikke? Kan jeg ikke? Jo, godt nu. बेटा आप देंगे और Ja, ja. Nu er det så meget andet. Er der nogen, der ikke har fået jordbær? Har du fået jordbær? Very popular. Strawberry. Hvad siger du? Ja. Du kan have en lille. Ej, må du ikke tage den helt over. Har du ikke fået det endnu? En gang skal jeg lige. Sådan der, ikke også? Jeg vil også gerne have nogen med gerne. Hvad vil du gerne have? Du har fået jordbær. Ja, der er på lidt. Jeg vil også gerne. Du gerne vil have nogle af. Ja, god. Har du fået jordbær? Har du fået jordbær? Nej. Jeg vil gerne have et æble. Jeg vil gerne have et æble. Ja. Tag en. Tag en her. Kom her, få lidt her. तुमने इस पे कपड़े पहने मुझे नहीं बनाना।
चलो बनाओ बनाओ, कोई बात नहीं, मैं इतनी बुरी लग रही। वो खा रही, चाबी खा रही। भूखे बच्चे आ गए। Det er da rigtig godt her. Ja.